Ja, Allan, jeg vil gerne sende en undskyldning til dig. Og det vil jeg gerne gøre, fordi at jeg jo ofte har haft meget svært ved at huske dit navn. Jeg ved egentlig ikke rigtig hvorfor. Jeg er meget tit kommet til at kalde dig Erling. Men på en måde er Erling jo også et langt stærkere navn. Ja. Men undskyld, Allan.